Nej, nej, overhovedet ikke. Giv jer selv en stor hånd, for I har lyttet så intensivt, og lad os lige tage nogle spørgsmål bagefter, hvis I har det. Men giv jer selv en stor hånd. Ja, nu trænger I til en kop kaffe og lidt mad. Er der nogle spørgsmål? Bare fyr løs. Ja. Kan I genkende jer selv i nogle af de her ting? Ja, der er kunder herinde. Hvordan går det med service? Hvad er det, der fungerer rigtig godt? Hvad skal man gøre, hvis medarbejderne skifter job så ofte, som du beskriver i fremtiden? Super spændende. Rigtig godt spørgsmål. For det første er vi nødt til at anerkende, at jobhopperi ikke er en ulempe, men man er nødt til at se det som en fordel. For hvis du leder efter dem, der bliver i jobs, så får du ikke de bedste medarbejdere. De yngre generationer, generation Z, hopper. De vil forvente, at når de kommer ind i organisationen, så er der en plan for, der gør onboarding let. Onboarding, men også udskiftning let. Man skal have en meget mere smidig, sømløs rekrutteringsproces, så folk kommer ind i jobbet og kommer ud igen. Jeg ved ikke, om det er sådan hos jer, men det er ikke ualmindeligt, når man kommer i et nyt job, så går det 14 dage, før man får en e-mail, der går det 3 uger, før man har sin telefon, der går det en uge, før man har sin PC. Alt det, der kommer til at køre. Meget mere smidt. Du skal selvfølgelig ikke. Det ved jeg ikke, om det er. Det er jo forstået. Men mere smooth. Og så bliver man nødt til at se det som en fordel. Og du kan sagtens holde på medarbejdere længere, hvis du har den store, hvorfor skal de være ansat hos dig. Og motivationsfaktoren, jeg er ked af at sige, det har intet med løn at gøre. De er faktisk totalt umotiverede løn. Vi kan simpelthen se, at de yngre generationer giver. Og så kan man så sidde og tænke, at bare mens de bliver ældre, når de bliver forgældet og får et hus, så bliver de ligesom os andre. Nej, det gør de faktisk ikke. Vi kan se en langt mindre interesse i at eje ting. Helt deleøkonomi er med til at booste. Hvorfor skal jeg have bil? Hvorfor skal jeg eje min lejlighed? Som ting. Alt det der. Det bliver en stor udfordring at lede de unge medarbejdere. Altså hvis det kun er løn, der fastholder en medarbejder, så er den medarbejder også meget lys i siden. Fordi så bliver man motiveret at sige, nu får du 3.000 kroner, hvis du skifter den til den anden. Altså, hvis ikke der er nogen bløde værdier med i, at kemi mellem medarbejderne. Kemi og kultur. Ja. Kemi og kultur kan vi se, det der matcher. Men ikke desto mindre, så er i Danmark en lavere mobilitet, der har været længe, fordi man er bange for, at man ikke kan få et andet job. Der er flere danskere, der i dag sidder i et job, de ikke er tilfredse med, men det bliver bare i det, fordi de tror, de ikke kan få et andet. Og det, jeg synes, der er vigtigt at sige, det er, det er bedre, at man ikke sidder i et job, man ikke er glad for. Men det er klart, det kræver noget mod at gøre det. Men det eneste, der kan forandre, det er dig selv. Det eneste, men det ansvar må vi selv tage. Ja. Og det er derfor, at life design, altså lige nu står jeg bare og siger, men I vil opleve, det bliver et massivt udtryk. Det og så generationsledelse. Hvordan leder man generationerne og eget livsdesign, er det helt store. Men løn er en faktor. Folk bliver faktisk i job. Jo, men hvis ikke kun er den faktor, yes, så er man skifter. Yes. Enig. Men de unge er ligeglade med løn, og det synes jeg er interessant. Og de bliver ved med at være ligeglade med løn. Jeg synes, der forbereder nogle gange som den til at sige, at det er nødvendigt under at have medarbejderne. Ikke at det er gode at have dem, at det er aktivt. Altså. Yes. Ja, men helt klart et godt syn på ledelse. Men I kommer til at blive rigtig udfordret på generation Z. Det jeg vil give til jer, det er, at jeg har sådan en lang artikel med alt, som er skrevet sjovt, og som forklarer generationerne, som er selvfølgelig lidt fortegnet, men som vil give jer værktøjer. Fordi I skal også huske på, den måde I kommunikerer til dem, er jo væsentligt anderledes, end man ville gøre til nogle andre generationer. For eksempel en babyboomer, så kan du jo godt skrive en mail til, og han vil læse den. Hvis du skriver en babyboomer til en sætter, der er 12% af dem, der læser e-mails. For eksempel Københavns Kommune lavede jeg et projekt for, og de kastede vildt mange penge ind i at lave sådan et projekt for børn og unge, der skulle få dem væk fra gaderne af. De var måske mellem 13 og 21 år, de der børn der, 13 og 18 eller sådan noget. Og så kom jeg ind og mødte projektgruppen, og så siger jeg til dem, når man er det jer, der laver tilbud til Københavns Kommunes børn? Ja, det var det og sådan noget. Så siger jeg så, når man er gammel af, jamen jeg er 31, 32, 41 og 45. Så siger jeg, I skulle da for gamle. Ej, det var det i hvert fald ikke. Og så viste de mig deres katalog, og der stod fedt og sejt og svedigt og sejt og godt. Og så kiggede jeg bare på de der ord, og så siger jeg så, prøv, det svarer jo til, at jeg går ind på toilettet og spørger en anden dame, om hun har en brunkræm. Altså, vi prøver for heller ikke ordet brunkræm mere, vel? Altså, så det er sådan lidt det der med, at man er bare nødt til at finde ord. Et enkelt ord kan tænde en hel generation af. Så derfor er det vigtigt, at, altså, hvis jeg skulle give jer et råd i dag, så vil det være, at det første, I skal gøre, det er at gå hjem og få lavet en forstyrrelse. Fordi det vi... har vi nok af. Op. Det er en kompetence. Hvem er formanden så? En forstyrrelse, som man tager seriøst, og vi kan se, at i USA, altså, jeg ved ikke, om I gør så meget i mentorskab, måske har I et mentee et sted,
internt eller eksternt. Men det vi kan se, det er, at i USA, der laver man det, der hedder reverse mentorship, hvor det er den unge, der lærer den ældre. Det synes jeg er et ret interessant fænomen. Der er en stor fagforeningsboss her i Danmark, som mere eller mindre åben har været ude at sige, at hvis han skal have lavet noget IT-mæssigt, så går han til dem, der er på 20, ikke på dem, der er på 40. Det er interessant. Ja. Når du kommer ind her og ser sådan en flot mænd her, nu er det selvfølgelig primært nogle leverandører, nogle kunder, og så vores selv. Ja, dejligt. Vi har jo også kvindelige ansatte. Ja, det ved jeg jo. Vi har ikke nogen i vores bestyrelse, vi har ikke nogen i vores ejerkreds. Og jeg bliver sådan tit lidt trist over, at folk ser, at vi er sådan blevet nogle racister nærmest. Og der kan jeg bare sige, det er altså dem, der er racister, der ikke søger os. For vi er helt åbne, altså vi tager både hvad som helst. Det kan du se. så hvor er det henne? Det er de for...